og velkommen til i dag. I dag vil vi lave sådan her. Pas på min computer. Det er en kakaopulver challenge. Og vi skal også lave flydende fine bag. Flydende fine. Det her er fine, der er noget i den her, men det værste er, at det er flydende. Så 3, 2, 1. Det er helt tørt. Min mund er helt tør. Min mund smager kakao. Jeg har spyttet noget ud nu. Det smager klart. Det er da lige noget vand. Okay, fine. Fine. Flydende fine. Fruit and creamy. Flydende fine. Okay, jeg sad Så har vi bare tænkt os at spise det. 3, 2, 1, nu. Kunne ikke have haft en pose før. Du kastede op. Han kastede op. Med kakaopulver og fine. Og nu har vi tænkt os at lave endnu en challenge, som jeg lige har fundet på. Og det er, at vi blander kakao og flydende fine sammen. Nej, vi kommer tilbage om lidt. Kommer tilbage om lidt. Hej. Sådan her ser det ud. Blandet. Jeg ved ikke lige, om I kan se det, men og det var mig og Mathias. Man kan ikke se det så godt. Og det var mig og Mathias. Mathias! Hvad? Kom nu frem, så man kan se den ske. Det var mig og Mathias at spise, og vi putter det bare i munden nu. 3, 2, 1, nu. Det smager faktisk ret godt. Ja, det gør jeg. Fint, nej, kakao gør. Ja, kakao gør. Jeg stikker de alle kakaoen op. Det smager. Så finder vi på en sukkervejs-challenge eller et eller andet shit. Et eller andet shit. Næste gang vi skal lave challenge, vi kommer tilbage. Vi ses i næste video. Hej. Hej.